Hej og velkommen til Katrine og Emmas blog. I dag skal vi gå ud og kigge på mariehøner. Her er verdens mindste hest. Sig noget, hest. Hej, så nu er vi så ude og lede efter mariehøner. Lad os så gå i gang. Vi er i parken! Parken! Lad os se, om der er nogen her. Okay, på bladene. Au. Jeg tror ikke, der er nogen her. Vi går videre. Nå ja. Nej, se der børn! Det må man ikke. Det må man simpelthen ikke. Nej. Det er ikke godt. Vi går ud. Her er Mark. Alt er okay. Okay. Stop. Gå. Man skal altid være stille, da der er mariehøner i nærheden. Husk det, børn. Og totalt stille, mand. Totalt stille. Og mariehøner, de kravler jo. De kravler meget højt op. Men de kan godt lide vand. Det er bare deres tis, mand. Tisse. Nej, undskyld. Det var så. Og det var så det, ja. Og videre til Into the fire. Nå, lad os nu gå herhen. Her skal vi være stille. Hold. Ja, okay. I de her skove er der ting og sager. Lad os nu kigge det her mudder. Se her. Det er en skal. En rigtig grim skal. Er det sådan nogle lorte, de ligger? Nej, selvfølgelig ikke. Den går som en kylling. Ellers bliver mariehønen bange. Åh nej. Hvad tror du, de kan sidde i de her buske? Mariehøne. Jeg har fundet en. En mariehøne. Er det ikke bare et blad? Nej. Nå, Det bedste mod. Altid se forskel. er det de sjældne mariehøner? De grønne? Nu er den væk. Ja, nu er den væk. Det hele er skyld. Ja, det hele det er min skyld. Hvor